Du har ringet til Det Glade Vanvid. Spørg glad. Indtal Bendis dit dilemma efter klartonen. Skal jeg flytte og håbe på, at min mor lærer at leve med det? Eller skal jeg skåne hende og blive hjemme, til jeg en dag får en mand? Skal jeg komme til kampene i klubben og håbe, han holder op af sig selv? Eller skal jeg holde mig væk og være sikker på, at han ikke gør mig noget? Kan jeg tillade mig at vælge en dyr restaurant, eller skal jeg finde et billigere sted? Tak for dit opkald. Vi vil vende tilbage med et svar hurtigst muligt. Står du med fingrene i sovdasen over et problem, hvor du ikke rigtig ved, om du skal gøre det ene eller det andet, så er du kommet det helt rigtige sted hen. Her handler det nemlig om jeres dilemmaer. Jeg hedder Rasmus Nielsen. Velkommen til Det Glade Vanvid. Spørg glad. I dag i panelet har jeg på min ene side Amir, i midten Lisette, og til sidst, men ikke mindst, Lasse. Velkommen til. Tak. Jo, tak. Jamen Lisette, hvornår du sidst stod i et dilemma? Jamen jeg stod i et dilemma allerede i går, fordi at min veninde desværre er død af en sygdom, som hedder Marfan-syndrom. Hun sov ind i onsdags, og det dilemma, jeg så fik, det var, at da jeg havde hende levende, så kunne jeg ikke rigtig huske, hvad vi lavede sammen. Men lige pludselig, nu hvor hun ikke er her mere, så kom det hele væltende på en gang ind over mig, så jeg fik et kæmpe, kæmpe chok, som gjorde, at jeg har svært ved at snakke om min veninde, uden at jeg græder rigtig meget. Så det synes jeg er et kæmpe dilemma, at man føler, at man er uden for sin krop og ikke kan styre sin gråd. Men hvad prøver du så at gøre? Jeg prøver at huske de gode ting, som jeg lavede med hende, og prøve at få lov at græde, selvfølgelig, når jeg tænker på hende. Og det er altså, fordi jeg har opdaget, at hvis jeg holder det inde i mig selv, så bliver mit dilemma endnu større, så jeg får det endnu værre. Ja, det lyder i hvert fald rigtig fornuftigt. Hvad med dig, Mia? Jeg synes, det sværeste dilemma er for mig, når min kone, hun har lidt problemer med sin familie en gang imellem. Mm. Og jeg synes, det sværeste dilemma for mig er, når hun kommer over til mig og siger, skal jeg se dem, eller skal jeg ikke se dem? Fordi jeg har jo ikke været med til hele det der, du ved, hvad der skete og hvad der ikke skete og sådan noget, ikke? Så jeg prøver rigtig meget at hjælpe hende med at sige til hende, at jamen, jeg synes, at du skal tage det skridt og prøve at se, om du kan se dem. Og hvis jeg kan se det ved at gå galt eller gå af sporet, jamen, så må jeg gribe ind og sige, jamen, det er du ikke klar nok til. Det lyder da også rigtig fornuftigt af en løsning. Ja. I bliver et godt dilemma-panel, kan jeg høre. Ja, fordi I selv har det hele inde på livet. Det kan godt hjælpe nogle gange. Skal vi høre det første dilemma? Ja, det synes jeg da. Skal vi springe ud i det? Tør vi? Vi er et par på 26 og 29 år, som rigtig gerne vil have et barn. Vi har været kærester i 3 år og føler os sikre på, at det skal være os. Nu er det bare sådan, at vi begge to har et mentalt handicap, som gør, at der er nogle ting, vi har lidt sværere ved end andre mennesker. Vi kan begge to glemme ret hurtigt, og vi har lidt sværere ved at lære nye ting end andre. Men på den anden side synes vi, at vi rummer den kærlighed, man skal have for at have et barn. Vores familier synes ikke, at vi skal gøre det, da de siger, at det er en meget større opgave, end vi overhovedet kan forestille os. De siger også, at det vil kræve, at vi får rigtig meget hjælp både dag og nat. Men vi håber bare selv på, at vi kan lære at tage os af et barn helt selv. Vi ved selvfølgelig godt, at det er en rigtig stor opgave, men vi har bare så meget lyst til det. Så hvad gør vi? Skal vi bare følge vores hjerter og få et barn? Eller skal vi lytte til vores familier og lade være med at få et barn? Eller har I en helt tredje idé? Jamen, det var jo en vanskelig problemstilling, vi har her med et par, der er som mange andre par
og som selvfølgelig også gerne vil have et barn, men de er også mentalt handicappede. Hvad synes I, de skal gøre? Hvad siger du, Lisette? Jamen, jeg synes helt klart, at de skal lytte til forældrene, fordi at det er et kæmpe ansvar at få et barn, og når man har et handicap selv, jamen, så er det også svært at få styr på det oveni. Så jeg synes, de skal lytte til forældrene, og så se positivt på det, at man kan låne andres børn, hvis de har børn i familien. Det var da meget konkret, skarp, gode holdninger. Hvad mener du det samme med Mia, eller? Jeg er lidt uenig og lidt enig, ikke? Fordi jeg forstår sådan set godt, det Lisette siger, men et eller andet sted, så skal man give los og følge sit hjerte. Mm. Men på den anden side, så skal man ikke, fordi hvis man har de problemer, man har, så synes jeg ikke, at man skal. Altså de problemer, der bliver oplyst her, hvis du virkelig har de problemer, så synes jeg ikke, at du skal gøre det. Men jeg synes også til gengæld, at man kunne gøre noget helt andet. Det ved jeg ikke, om man... Og kom med det. Bare kom med det, ja. Det er, at man måske så skal man snakke med en, som man kender rigtig godt, i stedet for lige at høre, hvad siger den del enkelte person, lige inden du tager en beslutning. Og hvem kunne det være, man kunne snakke med? En fagperson eller en offentlig ansat, eller en skolelærer? Nemlig ikke en fagperson. Det kunne være eventuelt en god ven. Okay. Eller en fætter, man kender rigtig godt, eller... Men altså, ja, den er sgu svær. Fordi ja, for det er jo et subjektivt spørgsmål, og det er jo også forskellige holdninger, man så får som svar. Også fordi, at ens forældre ved det jo hinanden godt, det er jeg jo ikke i tvivl om. Mm. Men tænk nu, hvis det lykkes. Ja. Tænk nu, hvis. Ja. Er det rigtigt, det... Amia siger lige selv. Ej, fordi jeg er meget uenig i, at det er jo ikke små dukker, som man får som børn. Det er jo levende væsener, og jeg synes, at det vil være rigtig, rigtig ærgerligt, hvis man, nu vil jeg ikke dømme folk, men folk, der måske har nogle problemer med at være spastikker eller nogle andre ting, de kan selvfølgelig godt være helt klar oven i hovedet, men de glemmer måske, at det, hvis de får en reaktion med deres arme eller ben, så kan de altså tabe det her barn og måske gøre skade på barnet. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig synd, så man skal også tænke altså fremad, om hvor slemt er ens handicap, og hvor godt vil det her barn have det, uden at det bliver taget af kommunen. Jo, men du siger... Undskyld, hvis jeg lige må svare på den. Du siger selv, hvis. Ikke? Ja. Det vil sige, hvad så hvis ikke? Nå jo, men altså, Mia, hun er jo... Altså... Så har hun ikke fået chancen. Ja. Jamen, man kan også bare gøre noget helt andet, jo. Man kan prøve, med den der dukke der. Det kan jo være, at det ikke er et rigtigt barn, men den tager nogle ting ind. Og så kan de se det på en computer bagefter, efter de har prøvet den i måske en uge. Så kan de se, om de er egnet eller ikke egnet. Det var jo et bud. Mm. Det synes jeg, de skulle prøve. De har for eksempel hukommelsesproblemer i og med, at de er mentalt handicappet. Jo, de glemmer ikke hurtigere, og de har også svært ved praktiske ting, jo. Og hvis de har det for sig selv, altså kan man give noget til børn, som man ikke selv ligger inde med? Nej, det kan man ikke. Og det er derfor, fordi jeg prøver at følge hendes råd, ved at hun siger, eller han siger, at de kunne enormt godt tænke sig det. Men jeg kender dem jo ikke. Jeg kender dem jo ikke godt nok til at sige, om de kan det eller ej. Så hvis de har det problem, som de har indset, at de har, så synes jeg ikke, at de skal have børn. Men hvis de føler helt herinde, at jo, vi kan sgu godt,
så synes jeg helt sikkert, at de skal gøre det. Lasse, kender du nogen, der har prøvet at have for eksempel sådan en baby-simulator? Nej, ikke sådan rigtigt. Men jeg har set, jeg har hørt meget om det, når jeg har set tv også, at det lykkes jo. Ja. For folk, fordi der kommer de der data ind jo, og så kan det være, at... Og de der data, det er jo meget sådan, hvis du ikke får mad, og hvis du ikke gør det, og det kan godt være, at den ikke siger af, som Mimi siger, men de får nogle data ind, hvor de stadigvæk kan se, om du er egnet eller ikke egnet. Ja. Bagefter den uge, til at passe barnet jo. Så de skal bare prøve først med den, synes jeg. Det, og så kan de måske også... Det er helt enig. Det lyder meget, fordi ja. Det her... par er jo sådan rimelig afklaret med, at de måske ikke er egnet til at få et barn. Mm. Er du sindssyg, mand? En unge kræver meget af dig, mand. Ja. Så hvis du glemmer, om du har givet den mad, eller skiftet ble på ham, eller hvad det nu kan være, er du sindssyg, mand. Det... Ja. Nu kom jeg til at bruge ordet afklaret, men jeg mente, at de ved godt, at der er en sandsynlighed for, at de måske ikke kan være forældre. Ja. Der er også en sandsynlighed for, at de kan være forældre. Så her til sidst, hvad er det egentlig, de skal gøre i en kort version af Mia, synes du, efter det, vi har talt om? Lyt til sit hjerte. Men først og fremmest måske blive afklaret selv, hvad de kan og hvad de ikke kan. Det tager tid. Det tager rigtig lang tid. Cool. Og der skal de ikke have nogen til at hjælpe sig. Der skal de selv løse problemer. Hvad med dig, Lisette? Jamen, jeg synes, det modsatte selvfølgelig, at de bliver nødt til at indse, at de har et handicap selv, og at de bliver nødt til at få noget hjælp, og at de absolut ikke skal prøve at få et barn. Det er det, jeg synes. Hvad med dig, Lasse? Jamen, jeg synes, at de kan godt prøve at gå op til kommunen og prøve, om du kan prøve det med at dukke måske en måned eller en uge. Så kan de prøve det, ellers prøve nogen... deres familier, der måske har et barn, lige prøve, må vi ikke prøve bare lige en dag, bare lige prøve fra morgen og så til aften, og så kan de så lige komme senere på aftenen og så hente deres barn, dem de nu har lånt, få lov til at passe barnet af. Ja, så det var det dilemma, og det var nogle gode bud. Så til dig derude, det var vores råd til dig. Det er jo et svært dilemma, du står i, men vi har i hvert fald prøvet at gøre vores bedste. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Nu kommer der et noget andet dilemma her. Lad os prøve at høre en gang. Hej med jer. Mit dilemma er måske lidt barsk. Jeg havde aldrig troet, at jeg skulle havne i sådan en situation her. Jeg bor sammen med en fyr, der er arbejdsløs, og selv har jeg et ret godt job. Men så kom jeg hjem forleden og sørme, om ikke min fyr havde inviteret en hjemløs med hjem, så han kunne få et bad og noget mad og noget ordentlig nattesøvn. Og det er jo fair nok, at min fyrs store hjerte løb af med ham. Og jeg sagde, at det var okay, men at den hjemløse skulle være ude igen, når jeg kom hjem fra arbejde næste dag. Men sådan gik det bare ikke. Han er der stadig. Vi har en toværelses lejlighed, og jeg har bestemt ikke lyst til at bo sammen med en mere. Skal jeg skrue bissen på og få den arme mand ud på den måde? Jeg har jo også ondt af ham. Eller skal jeg lade ham blive, indtil det bliver varmere i vejret? Og der kan jo godt gå nogle måneder, og så vente med at få ham ud til der. Ja, vi hører om en pige, der bor sammen med en fyr, og så har fyren så inviteret en hjemløs, uden hun vidste så meget. Og nu er det så ved at gå ind på nerverne, at han bor der. Og hvad skal hun gøre? Skal hun vente til det bliver sommer? Hvad mener du om det, Lasse? Ej, hun skal nok ikke lige vente til sommer, for hvis det er ved at være sådan, at det går virkelig hende på naverne, og hun virkelig ikke kan klare det mere, så må hun lige sige til sin fyr, det der, nu kan jeg simpelthen ikke klare det mere. Jeg kan ikke få min hverdag til at hænge sammen, hver gang jeg kommer hjem, og der er en ekstra en derhjemme. Men hun har jo også et stort hjerte, så hvad tror du, den hjemløse vil sige, for eksempel? Hun vil sige det på en blid måde. Måske, at hvis det går hende så meget på nævnet, så kan hun sige, desværre, det går ikke mere, at du bor her, men jeg vil gerne stadigvæk måske hjælpe dig med at måske finde et andet sted, du kan være. Det kan hun måske også gøre, tænker jeg.
Ja. I set, kan man godt smide en hjemløs mand på gaden? Det kan man godt, synes jeg. Altså, fordi hvis det går ud over ens forhold, så fordi man bliver så irriteret over, at der er en ekstra, så vil jeg sige, så vil jeg da også, hvis det var min fyr, der havde gjort det, så havde jeg bedt den hjemløse på en pæn måde om at flytte, fordi at jeg holder så meget af min kæreste. Så derfor så synes jeg helt klart, at man godt kan sende ham på gaden, men selvfølgelig være sikker på, at man finder et sted, så han ikke bare kommer ud i kulden. Hvad hvis nu fyren er meget uenig med hans beslutning? Så må man diskutere det med fyrene, at så må han vælge, om han vil være sammen med mig, eller om han vil være sammen med sin kammerat. Meget kontant. Hvad med dig, Mia? Jeg havde ikke noget imod, at han var der. Overhovedet ikke. Mm. Men hvis jeg kunne se min kone havde det dårligt med, at han var der, så ville jeg sgu nok tage en snak med hende, og så ville jeg sige, du er der et eller andet, vi kan gøre. Men altså, jeg tror også, det handler rigtig meget om at stole på hinanden, ikke? Hvad hvis det var en alkoholiker, eller? Så ville jeg nok fortælle ham, hvor skabet skal stå, men jeg vil ikke smide ham ud. Nej. Hvad så med det med maden? Så skal der være mad til en ekstra person, og det skal man også have penge til. Det skal der da. Ja, der skal også penge til det. Det må man jo skaffe sig. Man kan jo sige, at hjemløs har jo meget svært ved sådan nogle... Jo, men så må vi jo gøre det på en anden måde. Jeg synes bare, den der med at smide en person ud. Ja, men altså, den eneste, der tjener pengene der, det er jo kun hende. Ja. De to har... Og hvis hun laver to tallerkener, så kan hun vel også lave en tredje. Hun går vel ikke ud og køber to radiser, fordi de skal have en radise hver. Hun går vel ud og køber en pose radiser, fordi de skal have radiser, når de kommer hjem. Men Amir, man siger jo, at en person viser for 50 kroner om dagen, sådan i gennemsnit, med alt. Så det er alligevel 50 kroner ekstra hver eneste dag. Om dagen? Ja. Ja. Sådan er det jo. Jeg må ikke håbe, der er mange hjemløse, der ser det her i fjernsynet, fordi så bor de hjemme hos dig i næste uge, Amir. Ja, sådan er det. Altså, for mig, der handler det om at hjælpe folk. Og ja. hvis det handler om, at de ikke kan få det til at hænge sammen, og det hører jeg ikke hende her sige. For hende, der lyder det som om, hun er træt af manden, og det handler om noget helt andet. Hun vil bare have ham ud. Altså, det hun snakker ikke om økonomi, hun snakker ikke om noget. Snakker hun om, at hun har det svært ved det rent økonomisk, så er det jo en helt anden sag, vi snakker om. Hvad mener du om det? Hvad synes du, hun skulle gøre, hvis vi skulle gøre det kort, lige sætte? Jamen, jeg synes helt klart, at for at gøre det kort, så synes jeg, at hun skal ringe til et herberg, og så få ham derind, fordi at hun selvom hun ikke siger på åben skærm at hvad det er, at hun har problemer med hensyn til økonomien og alt det, så tror jeg, at alle kan regne ud, jamen når det er en hjemløs, så skal man bruge meget tid på den person. Mm-hmm. Det vil give dig ret i, Lisette. Hvad med dig, Lasse? Hvad hvis du skulle gøre det kort? Det vil give dig ret i, for det der med herberget, det hjælper faktisk mange af dem jo. De kommer jo ind i, får noget varme, får noget, der er nogen, der laver mad til dem. Kunne det tænkes, hvis vi lige tager en lille drejning, at man måske kunne blande en tredje mand ind i fra kommunen? Det synes jeg godt, man kunne gøre. Det synes jeg også. Helt sikkert. Der er rigtig mange gode bud, men vi kan bruge til rigtig meget, og vi kunne snakke om det hele natten, ja, hvis det var det kunne vi havde tid til. Men det har vi ikke. Så jeg tror, kære seer, kære fortvivlede, storhjertede, dejlige seer, jeg tror, vi er enige om, at du skal prøve på en eller anden måde at få den hjemløse ud. Ja, enten ved selv at tage initiativ, eller måske få nogen i kommunen, eller snakke med din fyr om at få ham ud, eller den hjemløse. Kan du også snakke om det, men i hvert fald være en lille smule direkte i mailet og så sige,
at det er nok bedst, hvis han flytter snart. Og så kan han også få Amirs adresse, hvis det er. Det kan han. Den løsning kan vi sagtens finde ud af. Jeg er ved at flytte sammen med min kæreste, men vi er blevet meget uenige om indretningen. Han insisterer på at hænge sine mange IKEA-billeder af biler op på alle væggene. Selv elsker jeg kunst, men er nu ikke så vild med IKEA-kunst overalt. Skal jeg lade ham hænge det op, så han føler, det er hans hjem lige så meget som mit? Eller sige det, som det er? Han har dårlig smag. Måske skulle de blive enige om, altså prøve at blive enige om, hvilken stil de skal have i deres hjem. Fordi de skal jo til at flytte sammen. Så de må nok sådan have lidt af deres ting sådan hver især. Det er jo noget, man skal blive enige om. 50-50 måske. 50-50? Ja, det vil jeg sige. Altså, få snakket om det og så sige, lad være med at hænge dem alle sammen op. Måske hænge nogle af dem om, og så de steder, hvor det kan hænge sammen. Og så stille og roligt. Så, sådan er det jo med det er kvinderne, der styrer hjemmet. Men det vil jeg gøre. Foreslå at sige, vælge de pæneste af dem ud, og så måske hænge dem et eller andet sted, og så sige, så kommer de stille og roligt ud efter årene, de går. Det tror jeg. Der skal jo selvfølgelig være enighed, fordi hvis det er, at den ene gør det, den vil, og den anden gør, hvad den anden vil, så altså, det bliver jo totalt kaos. Så i stedet for, at man måske kan mødes på midten, og så sige, jeg har det ene, og du har det andet, så man måske kan komme ind på begge sider af, hvad de ønsker. Det vil jeg nok hellere gøre. Nu skal vi til rosinen i pølseenden. Og er I frisk på det? Ja, yes, det er vi. Jamen, så lad os få skudt det i gang. Hej alle sammen. Jeg er en ung pige, der står i en både dejlig og vanskelig situation. Det er nemlig sådan, at jeg er blevet forelsket. Og det føles utroligt dejligt. Og hvad der endnu bedre er, at han vist nok også er forelsket i mig. Det er i hvert fald det, jeg har fået at vide af nogle af de andre piger. Men det, der ikke er så godt, er, at ham her fyren, som jeg er forelsket i, han har en bedste ven, som også er forelsket i mig. De to drenge er virkelig tætte venner, og jeg vil være så ked af at ødelægge deres venskab. Og jeg er bange for, at det vil kunne ske, hvis jeg bliver kærester med ham, jeg gerne vil være kærester med. Vi går alle tre på den samme skole, og vi ser derfor hinanden hver dag. Så det der med at skulle holde vores forhold hemmeligt, kan vist godt blive ret svært, tror jeg. Men jeg ser det lidt som en af de eneste muligheder for, at jeg kan blive kærester med ham, som jeg er så vild med. Hjælp mig, hjælp mig. Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. For jeg vil ikke gøre nogen ked af det, eller ødelægge et så stærkt venskab. Men puha, jeg er forelsket. Så skal jeg spørge ham her fyren, om vi skal være kærester, men holde det hemmeligt for hans bedste ven? Eller skal vi bare gå rundt og være forelsket i hinanden, uden nogensinde at blive kærester? Eller har I andre idéer? Oh-oh. Klassikeren. Skal hun holde det hemmeligt for vennen? Eller skal hun bare helt lade være med at blive kæreste med ham? Hun er meget forelsket i, og så bare lade deres venskab bestå. Hvad mener du om det, Amir? Altså, da jeg blev forelsket i min kone, ikke? Det er sådan set stadigvæk, det skal jeg have. Det er en meget privat, okay, Amir, vi har ja, i udgave af i dag, men det er kun dejligt. Der var jeg sgu sådan set lidt glad med, om min bedste ven ville tro sådan på hende, eller om han ikke ville, fordi hun har sådan set valgt mig. Og hvis det kostede vores venskab, så var jeg sådan set klar til at bryde den. Så jeg synes helt sikkert, at hun skal give los og blive kæresten med den her fyr, fordi hun får ikke chancen igen. Og hvad værre er, hun kommer til at være forelsket i mig resten af sit liv. Det er helt. Hvad mener du om det, Lasse? Er du enig med, at hun bare skal give los? Jeg er ikke helt enig. Man kan stadig godt lige spørge vennen, om du synes, og vennen synes, det er i orden. Hvis vennen ikke bliver sur over det og sådan noget, og man stadigvæk siger, at vi kan ses, og vi kan være sammen de her de dage, kan man stadigvæk godt lave nogle aftaler, som man ikke mister vennen helt. Og hvad siger du til den, Lisette? Jamen, jeg vil da også sige, at jamen, man er da ikke en rigtig ven, hvis man dropper et rigtig godt venskab. Hvis hun er rigtig forelsket i den ene,
og den anden bliver rigtig, rigtig skuffet, så han dropper sin anden kammerat, jamen så er man da ikke en rigtig ven. Så jeg synes, at hun skal helt klart følge sit hjerte, og så hvis de to fyre bliver uvenner, jamen så må man sige, så må hendes kommende kæreste sige, ved du hvad, det er åndssvagt, at vi bliver så uvenner over en pige, når vi har holdt så længe som venner. Det lyder meget fint og flot og eventyrsagtigt, alt det, I siger omkring kærlighed og bare gå fremad. Men kloge folk siger jo, at venskab og holder og kærlighed, det er noget, der kan gå i stykker. Så måske skulle han sådan fremadrettet, hvis han vil være sikker på noget, holde fast i venskab. Jamen, det er jo, det er jo op til ham at vurdere. Altså, konen eller damen eller kendingen eller hvad det hedder, skal ikke holde den tilbage. Fordi hun skal bare give den los. Hvis det så koster hende, at hun aldrig nogensinde bliver kærester med ham, så har hun da prøvet det. Jo. Kan vi begynde at runde af nu? Ja. Hvad er den korte version? Jamen, den korte version er, at hun skal følge sit hjerte. Og så skal hun vente og se, hvad der sker med de to. Om de bliver ved med at være venner, om de går fra hinanden, og hvis de så går fra hinanden, de to venner, så skal hun helt sikkert ikke føle, at det er hendes skyld. Nej. Selvom hun måske gør det, så skal hun ikke gøre det. Det er jeg enig med dig i. Det er ikke hendes skyld. Det er også. Ja. I ser det. Jeg synes du også sidder og nikker. Jamen, jeg synes også helt klart, at hun skal følge sit hjerte, og så hvis hvis de to hanaber, de skal have sådan et kæmpe problem med hinanden, så må de gå hver til sit, og så må hun bare være lykkelig med den ene. Ja, det er flot sagt, I selv. Det er ikke engang noget. Lasse, hvad med dig? Det er rigtigt, hvad jeg selv siger. Så må man bare se, om venskabet det holder, eller det ikke holder, fordi ja. Sådan er det jo. Så kast ud i det og brug dit hjerte, som Amir siger. Fød hjertet. Jamen, det tror jeg, vi så er blevet enige om her. Og til dig, kære fortvivlede siger, du skal følge dit hjerte og stå frem. Og så se tiden an og se, hvad der sker med de to hanaber. Om de går fra hinanden, eller om de kan blive sammen. Det er jo ikke noget med dig at gøre, mener vi her fra panelet. Så jeg håber at virkelig, du har held med det, og du kunne bruge vores råd til noget. Vi er desværre færdige i dag. Der er ikke flere rosiner i pølsen. Det gik lige så godt, synes jeg. Ja. Men til dig derude, du skal lige hænge på, fordi der kommer en godbid her i sidste ende. Tak til jer, kære panel. I har været super gode og totalt chokoladefantastiske. Jamen, selv tak. Selv tak. Har du et dilemma, du vil have hjælp til, så skal du skrive på facebook.com/tvklade. Og husk nu derude, at livet er ikke altid en leg, men leg er en vigtig del af livet. På gensyn og have det rigtig godt.